video i det her min lille søster med. Hun drak mælk, før vi begynder. Fedt. Vi skal spise nogle her i dag. Så, og vi har skummemælk her. Og det gælder om at kunne have den længst inden og kunne spise den, for den anden drikker mælk. Så vi begynder nu, ja. Vi har lige et stykke af til dig også. Nej, jeg har det her. Nå, er du klar? 3, du spiser bare, når du har lyst, ikke? Har du allerede taget det ind i munden? Mm. Det var fordi min chili, den var rimelig stor, så. Det var med det, jeg lige gjorde der. Og kan du ikke bare begynde at drikke mælk nu? Nej, for det er ikke engang stærkt. Jeg er så skønt at over at tage. Du tog sådan et babystykke. Nu tager du sådan et stykke som mig. Sådan et der stykke. Du må ikke spytte det ud. Nå, det er der. Velstærkende. Nå, så er de undertrykt på valg allerede. Vi skal spise alle chilierne. Det er stærkt. Ja, hvorfor går I ikke også med til det her? Jeg har ikke drukket noget mælk endnu. Vi tager et til stykke. Hele chilien skal ned. Du sætter dig dog tilbage. Du skal spise hele din chili, jo. Nej. Jo. Du er ikke kommet jo der. Jeg vil lade. Kan mit lille bitte? Er det et lille bitte? Ja. Ej, kan ikke det her. Jeg har noget siddende lige her. Hold da kæft, mand. Nu er jeg så nødt til at tage noget sukker. Skynd dig at tage noget også til mig. Jeg skal lige have et kasse med sukker. Den er i skuffen. Den er i skuffen. Hold da kæft, den er du helt der. Holy moly, altså. Hvor er der sukker? Hvorfor har du ikke taget noget rigtigt chili? Du har kun taget sådan nogle mini-portioner. Hold da kæft, men det er varmt. Det er det. Det sviger rundt i hele min mund. Sukker. Jeg lige en ske. Nej. Det er et tricks til jer derhjemme. En lille ske. Ja, du skal jo heller ikke bare sidde og spise det. Fuck, det er stærkt stadig. Du har sukker rundt om munden. Det ved jeg. Det var meningen. Hvorfor? Mand. Fuck, det er stærkt, det her. Det er det trick, jeg derhjemme på sukker, det hjælper altid. Hold da kæft, men min mund brænder sgu da.
Jeg vil ikke tage meget mere, vel? Prøv at se. Og så går sådan lige der, fordi det er der, jeg er chillet lige nu. Nu skal jeg hente papir. Hvorfor? Hente klud, rigtig klud. Hvorfor? Hej guys.